Hej alle sammen og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Super Mario 3D Land til Nintendo 3DS, som altid må ikke meget gerne efter at like en kommentar i dag, der spørger Victor Andersen, hvad for et spil havde du glædet dig til, men blev skuffet, da du prøvede det? Og jeg har faktisk et af de spil, og det var Black & White 2. Jeg var kæmpe fan af det første Black & White, og det er sikkert ikke et spil, I ikke så godt kender, men jeg elskede det spil, det første, jeg har spillet sådan latterlig meget. Toren var jeg ikke så glad for, og jeg havde virkelig glædet mig til det. Det er et af de spil, jeg glæder mig allermest til, og af en eller anden grund, så var det bare ikke lige så godt som det første. Sådan er det nogle gange. Skriv i hvert fald nogle spil, der har skuffet jer nede i kommentarfeltet, og stil mig nogle spørgsmål. Og så lad os hoppe tilbage. Vi er i tredje verden her, og vi skal ind og lege med nogle bier. Nogle bier? Altså, nogle små bier. Lad os lege med nogle små bier. Og min, det kunne være sygt, hvis jeg lavede sådan et helt afsnit, hvor jeg snakkede sådan her. Måske jeg snakker lidt ligesom Hugo fra... Kender I godt Hugo? Hugo, han hedder... Hugo. Jeg ved ikke engang helt, kan jeg gøre det her ordentligt? Hugo, hvor skal vi hen, du? Jeg lavede den der kriminelt... Der er ikke så mange, der har set den svære, som der burde. Men sådan en video sammen med Benjamin Jønsson, hvor vi lavede efterlignede stemmer. Og kan jeg komme op, eller hvad? Hvorfor er det, fordi det var, fordi jeg skulle løbe lidt hurtigere. Der, hvor jeg lavede sådan efterligninger af stemmer, og der, jeg ved ikke hvorfor, men Hugo har jeg altid af en eller anden grund været sådan okay god til. Hvor skal vi hen, du? Vi skal da klare den sammen, vores to. Kan jeg egentlig få dig væk? Men lidt change up. Kan jeg gøre sådan her? Ja, det kan jeg faktisk godt. Okay. Det er meget godt lige at vide, om man kan tage livet af dem. Her, der skal vi løbe, drenge og piger. Her, fulde mulle fremad, du. Så, ja, væk med dig. Det elsker vi. Vi kører red bierne, men ikke i Mario. Der er ikke noget med at redde bierne. Her, der er der bare goodbye, Rut. Sådan. Kan vi nå dem alle sammen? Det kan vi i hvert fald. Og så er jeg til gengæld ved at dø, fordi jeg ved at ødelægge alle mine ting. Okay, det går godt her. Jeg får et checkpoint. Er der gemt ting her rundt omkring, eller hvad? Hvad så? Hvad så, Bi? Der er ikke noget onkel Reje, eller hvad hedder han? Ikke onkel Reje. Herr Skæg, der redder bier her. Det kan jeg godt love dig for. Du. Det her, det er Mario. Og her, der redder vi ikke nogen bier. Her, der er vi bare ondskabsfulde. Okay, vildt nok. Okay. Ja. Hvorfor er det, jeg kan ikke finde ud af noget? Jeg vil bare befri dig. Sæt chainchompsene fri, hashtag. Hvad har vi her i? Vi har en toad, der skriger. Vi har et gold. Og vi har noget snask derovre. Vi har ingen items dog. Nu skal jeg jo til at rent faktisk at spille ordentligt. Det kunne være, jeg skulle ikke have gjort det. Jeg skulle ikke undre mig, at den der mønt var gemt lige nede bag ved mig. Kan vi? Fik vi den? Vi manglede til gengæld mønten, men vi fik et guldflag. Gør nemlig ikke så meget, fordi det er nemlig sådan, at når du har gennemført det en gang, så skal du gennemføre det en gang til med en anden figur. Jeg siger ikke hvem, men ups, nu er jeg næsten allerede spoilet for dem, der ikke har spillet det. Men du får lov til at spille som en anden figur, når du har gennemført det en gang. Og der skal du faktisk gennemføre alle banerne med ham også. Nu har jeg spoilet, det var en ham, så ved I sikkert godt, hvem det er. Jeg hedder med dårligt til at holde spoilers. Ups! Havde vi noget her om bagved? Nej, det havde vi ikke. Nej! Det der, det var lige ved at gå galt allerede. Hvad så? Ej, nej. Hvad så? Slap af, mand. Hvad har vi her nu? Ikke noget som helst. Havde vi noget der? Nej. Wow, hvad var det for noget mærkeligt hop? Sådan. Dig vil vi gerne have, fordi jeg har ikke nogen ting tilbage. Tak skal du have. Jeg tror lige, vi må tage os lidt sammen og ikke blive ramt her, ikke? Bare sådan, at jeg kan... Vent, skal vi gøre det for... Hvad? One down. Okay, man mistede ikke noget af det, men det så ikke ud som, det gjorde så... At det var så fedt for mig, at man falder ned så højt op fra. Det er altså fedt, når de der... Når de svinger mod en, dem der. Hvad kan vi få nogle... hvad med nogle... lad os blive stor svampe. Kan du give mig en lad mig blive stor svampe her? Tak. What? Okay, skal vi have den helt herover?
Sådan. Okay, det er bare sådan, jeg kan komme derop. Ja, tak. Åh, det er sødt, han er sådan helt sådan... Jeg kan ikke snakke så dybt, fordi jeg er en lille Mario nu. Ej. Okay, de her baner, de er altså ret grinere. Kom. Sådan. Åh, kan vi lige få den? Ja. Stille og roligt. 2 ud af 3. Hvad så, lille Mario? Kan vi nå til slutningen på den her bane? Nej! Nej! Hvad frækker der? Shifter. Kan vi få nogle items? Kan vi få nogle ting, som kan holde os i live her? Så er der en stor Mario. Okay, jeg er faktisk lidt nervøs her. Den her bane, den er også væsentligt længere, synes jeg, end mange af de andre. Kan vi få en ting? Oh. Kan du ikke lade være med at spise mig af med de der enkelte coins? Jeg skal bruge en ild Mario, eller jeg skal bruge en flyve Mario. Helst en flyve Mario. Tanuki. Hallo. Nej. Ja. Tanuki. Okay, det var ikke lige det fede, det der. Okay, vi har det mindst en backup nu. Hvad har vi hernede? Gif. Det er heldigt. Tak. Nu har jeg endelig fået den. Nu skal vi passe, at jeg smadrer det eller sådan noget. Kan vi komme herover? Okay. Jeg har det. Altså, du bliver bare lige der, mester. Okay. Jeg tror, vi kommer igen til at mangle en af de der guldmønter. Gør vi ikke det? Tak. Nej! Kæmpe fail. Jo. Nå, det var så den første, jeg har misset. Pokkers. Det var ikke sjovt. Ej, hvor irriterende. Nå. I kan se her, nede i højre hjørne, der kan se, at der har vi fået gulddimmeren, ikke? Her har vi så ikke fået det. Der skal vi bruge 15. Okay, det må en vild ekstra bane, så. Ja, lad os bare... Du får 15. 15? Okay, det bliver voldsomt nu for at åbne ekstra baner. Den ser svær ud. Jamen, vi kører. Jeg er ikke bange for dig. Det skal jeg måske være. Lad os lige se, hvad der sker. Det er en sidescrolling. Okay. Autoscroll. Autoscroll-bane. Not cool. Hvad sker der for de flyvende småkager her? Altså, slap af for delen, du. Ja, tak. Ja. I kan ikke se mine ting her. Nej. Ja, tak. Flok. Okay, det går okay. Det går okay, dreng. Det blev... Så. Altså, få nogle penge ind her. Okay, så skal vi simpelthen lade den falde. Og så svæve ind. Okay, vi går heldigvis svæve ind. Eller så skulle vi have hoppet på den der, og så prøve at komme op. Det synes jeg ikke havde været så fedt igen. Tak for checkpoint lige efter den der lidt småsvære coin der. Hvad så, mester? Hold dig væk fra mig. Løgf. Den. Hvad sker der for de flyvende chokoladestænger her? Det er hvid chokolade. Hold dig væk. Sådan. Okay, det går faktisk overraskende godt her. Og nu har jeg bare totalt meget lys i ansigtet, fordi der er faktisk ret godt vejr udenfor. Det kunne være, man skulle være udenfor. Men nej, altså man kan sidde og spille meget udenfor. Det var perfekt. Jeg har været rimelig meget ude de sidste par dage. Og nu tænker jeg, det her spil vil jeg sygt gerne spille igennem med jer. Så sådan er det. Så må man spille lidt indenfor. Så. For mange liv har vi. Vi har sygt mange liv. Så er det bossbane. Yes, let's do this. Boys and girls. 41 liv, okay. Okay. Den ser nice ud. Det er den her bane. Ja, den er ret, det er ret bladret, de der ting, som stikker ud. Og i 3D er det her super nice. Så, vi skal nok lige vente på den der. Så, du bliver bare der, ikke også?
Okay. Her. Jeg gad godt have spillet der med Jan. Han ville komme med en masse upassende jokes lige nu. Du bliver bare der, du. Haps. Hvor skal vi hen henne? Er det... Er skyerne nærmest en Bowser? Ej, det ser ikke sådan ud. Vi skal, vi skal dernede. Okay. We can do this. Okay. Wow, okay, what? Det tror jeg kunne gå ret meget galt, det der. Ej, skal vi have ild? Ej, det skal vi ikke. Og her, der bliver vi nødt til lige at tænke os lidt om. Ja. Ikke super godt, det der. Super dårligt timet. Ej, hvad laver jeg? Vi kan stå her, tror jeg. Det var virkelig dårligt lavet, Jørgen. Utroligt, jeg ikke blev straffet, faktisk. Der har vi... Det har vi i hvert fald. Tilbage igen. Vildt, at vi skulle bruge 15 points på den sidste ekstra bane. Så tror jeg, de bliver dyre, når vi skal fremad. Så skal vi nok have så mange som muligt i hvert fald. Skal vi herop, eller hvad? Har vi lidt ekstra snisk? Vi mangler faktisk også en coin, kan jeg godt se. Det var ikke en coin. Kunne den være gemt nede bagved? Ved du hvad, vi hopper lige lidt frem her. Og så er der vist boss allerede. Hvad, kører gulvet, eller hvad? Hej. Jeg synes, jeg har kæmpet mod dig. Men gulvet kører. Okay, har det. Hop væk fra ham. Væk fra ham. Mario, get away from him. Ja, tak. Sådan. Okay, det går ret godt. Nu er der bare lys i ansigtet her. Så du skal rammes én gang i hovedet, ikke også? Ej, og så rammer jeg totalt for ved siden af der. Jo. Hvad ved du, hva'? Det kan du vist slet ikke finde ud af, det der. Ej, jeg tager dit luftskib, ikke også, fyr? Sådan er det, når man ikke kan finde ud af det. Nice. Jeg tror, jeg ved, hvor den er, måske. Men det... Ja. Ej. Det er alligevel forholdsvis godt gemt, det der. Lidt grovt at gemme den sådan efter alt, hele banen nærmest er overstået. Så fik vi alt i den her bane. Hvor er det lys kommer fra? Det tror jeg bliver nødt til næste afsnit finde ud af, hvor det kommer fra. Jeg kan se det. Jeg ved, hvor det kommer igennem. Damn you, light. I'm a vampire. Didn't you know, man? Så, verden 4. Er vi så halvvejs til... Så er vi egentlig halvvejs igennem første ting her. Vildt nok. Nå, hvad sker der her? Vi må nok hellere få reddet hende. Fuld fart på. Hvad sker der for den der lille mulvarp der? Nice. Hvad er det for en bane? Den kan jeg overhovedet ikke huske. Vildt nok. Okay, den virker også en semi-open. Gør den ikke det? Har I gemt noget et eller andet sted hernede? Det virker ikke sådan. Hvad ved du, hva'? Jeg ved ikke noget. Undskyld. Ja, der er ikke noget her overhovedet sæt ud til. Sådan. Læg jer ned. Fedt. Okay. Det var lidt mere effektivt end jeg. Kan man gøre det her? Nej, det kan man ikke. Eller hvad? Nej, man kan ikke tage dem op i det her spil. Det er rigtigt. Så er det lidt svært at gøre det, jeg vil. Så har vi simpelthen... Okay. Au! Everything is bad. Okay, skal vi se, om vi kan få en... Det er lidt ærgerligt, hvis jeg skal spille det her om. Not cool. Okay, der var heller ikke noget der. Okay. Kan I give mig en item? Der er et checkpoint dernede dog. Kan vi lande det rigtige sted? Drenge og piger. Så er der 3D igen. Det er en af dem, jeg ikke kan finde ud af uden 3D.
og det er slet ikke svært. De der baner er vildt svære, når man ikke har 3D. Sådan helt vildt. Hvad har vi derovre? Ja. Hey, hvad så? Det virker som om, jeg kan få et liv, hvis jeg gør det der. Det kunne jeg også. Intet deri. Hvad så? Oh, what do you want, boy? Jeg hopper rundt om ham. Ups. Nå. Jeg skal gerne lære det. Okay, der er styr på det her. What? Hvad ved I? Hvad ved I alle sammen? Hvad ved du, hva'? Nej, du ved ikke noget. Sådan. Okay, vi har det hele her. 100 coins. I like it. Ej, slap off, fyr. Nå, vi smutter bare forbi her. Okay, not cool. Kan vi komme herud? Lidt ekstra tid på. Det kan vi godt. Nej. Sådan, hvad har vi her i? Jeg tror, der er noget gemt heroppe. Okay, det var bare et ekstra liv. Vi fik den alligevel. Det havde jeg godt nok ikke regnet med. Jeg troede ikke, jeg ville få den, fordi jeg ikke havde Tanuki-suitet. Sindssygt. Cross clear. I like it. Okay, lad os komme tilbage. Og så videre til næste bane. Vi skal lige ind og have den der guldmønt her. Faktisk kan man få de der guldmønter. Sådan uendeligt inde i de her baner, så man kan få 999 guldmønter, hvis du bare bliver med sådan en streetpass, eller sådan nok lidt check-up hver dag, eller sådan noget. Okay. Slap af. Okay, det var rimelig easy, det der. Det var nemt, det der. Ret nemt, faktisk. Okay, alt for nemt. Saving? Hvad har vi herovre? Okay, hvad er det for en bane? Okay, vi skal også løse op for en bane efter den her bane. What? Okay, hvad sker der for den her? Hvad er det, sådan en udhulet ost, eller hvad sker der her? Nej! Don't throw your grejl. Lad være med at kaste med blik. Ikke også, fyr? Nej. Stop det. Ja tak. Okay, det går ret godt, det der. Stille og roligt. Okay, slap af. Det havde jeg ikke lige set komme, det der. Der er en guldmønt derovre. Kan vi få fat i den? Kan vi få fat i guldmønten? Hvad skal vi gøre for at få fat i den? Det er irriterende, det der lys der. Nå. Skal vi bare ind her? Ej, vi skal ovenover. På en eller anden måde. Okay. Tror jeg i hvert fald. Okay, skal vi op og rundt om her? Okay, det er faktisk lidt. Skal vi vide, hvor man gør alt det her i den her bane? Okay. Skal vi løbe herover? Kan vi så fat i den? Not cool. Okay. Jeg skal også lige huske på, at den er tilbage, så jeg kan se, at jeg var... Ja, det var egentlig der. Yes, okay. Okay. Det er den anden. Okay. Okay. Jeg er sådan helt sådan, what? Hvad sker der i den her bane? Jeg har slet ikke noget liv eller noget. Hvad så? Hold dig væk. Ej, der er meget, der vil slå mig ihjel her. Hvordan? Men der skal jo en. Hvis du lige lader være med det, ikke? Sådan, tak. Sådan, haps. Okay, det var den allerførste, vi mangler i den her bane. Okay. Lidt stress. Vi har godt nok mange liv. Holy smokes. Ej. Sådan, slap nu af. Okay, den her bane, der kan jeg ikke snakke så meget, fordi jeg bare sådan, wow, hvad foregår der her? Så er Mario ind med dig. Sådan. Jeg tror. Okay, kan vi nå det overhovedet?
Åh, jeg nåede det af en eller anden grund, så ramte jeg det der i toppen der. Sindssygt nok. Det havde jeg ikke lige regnet med. Så skal jeg lige have fikset det lys der, kan jeg se. Prøv lige at se det. Lige i øjet. Nogle gange så får jeg det lige sådan, og så kan jeg ikke se noget. Det er super frustrerende. Tak. Hvordan ser den her bane ud til gengæld? Skal vi lige bruge de der 30 coins? Vi har 45 i hvert fald, så vi må hellere lige gøre det. Noget siger mig, at vi løber tør for coins, før vi er færdige med... den ser svær ud. Den ligner en, man skal have sådan en... så er det spøgelsesbane. Tusind tak, fordi jeg har set med. Nu skal jeg lige fikse noget lys her. Det er Super Mario 3D Land. Vi ses i næste afsnit og stille nogle spørgsmål efter nogle likes. Så ses vi. Hej.